Hej Bo, det er Kasper over for Bring. I det bagerste lokale, der har vi nogle skabe her, som du kan se her. Så er der hylder inde i alle skabene. Her. Og i de to midterste skabe, der er ikke nogen hylder her. Der kunne vi godt have tænkt os at sætte det samme antal hylder op, som der er i de andre skabe. Og her, der mangler en hylde, som I også gerne må, se om I kan lave. Jeg ved ikke, om det giver et klart billede af det her, men her der er, 1, 2, 3, 4 hylder. Så, Og det her skab, der er kun en tophylde, hvor der også gerne må komme tre ekstra hylder ind. Så der bliver fire hylder, ligesom her. Og herover i det her skab, der skal laves en ekstra hylde. Det kan godt være, at det virker lidt forvirrende på videoen, men så må tømmeren lige komme over og kigge. Der skal vel også tages mål og alt det der, Jeg håber virkelig, det er noget, I kan fikse forholdsvis hurtigt. Det var egentlig bare det, Bo. Hey.